Vores danske roedyrkere skaber hvert år lokalt produceret hvidt sukker til både ind- og udland. Roesåningen sker i foråret, hvor grundlaget for kvaliteten af det danske hvide sukker starter. Frøene placeres med stor præcision og omhu og sås i rækker med en nøje bestemt planteafstand. De fleste moderne såmaskiner anvender GPS-positionering og teknologi, så roefrøet placeres med 1 cm nøjagtighed. Den omhyggelige såning gør det nemmere efterfølgende at holde markerne rene med ukrudtsbehandlinger og mekanisk luning. Der findes en række frøsorter, der præsenterer forskelligt alt efter de betingelser, frøet skal gro i. Dyrkerne tager derfor højde for sortens egenskaber og markens jordforhold, når de udvælger deres frø. Gennem vækstsæsonen følger vi vores roedyrkere tæt, og når vi når efteråret, har roerne nået deres maksimale vækstpotentiale og topudbytte, og der begynder roehøsten. De danske roedyrkere arbejder på højtryk for at få roerne høstet under de bedste betingelser for at sikre, at det er roer af den bedste kvalitet, der leveres til en af de 2 danske fabrikker. Nogle gange er det nødvendigt at høste igennem natten. Roerne lægges i roekugler ved optagning, så de er klar til afhentning af roelæsseren. Her ses en roerenselæsser, som renser roerne en ekstra gang inden levering. Renselæssepiloten sørger for, at der fjernes så meget som muligt af jord og sten fra roerne, inden de læsses på lastbilen. Lastbilen kører til en af vores fabrikker, hvor roerne vejes og læsses af. Herefter er de klar til oparbejdning og dermed forvandles til det hvide sukker, vi kender. Alt sammen, så du har mulighed for at vælge lokalt, dansk produceret sukker, næste gang du står foran sukkerhylden. Dansk Sukker. 150 år med sød smag.